Jeg hedder Christoffer Jensen og driver en virksomhed, der hedder Halm 80. Vi håndterer årligt godt 90.000 tons halm og ligger her på Fyn mellem Nyborg og Kerteminde. Og den primære sæson, det er selvfølgelig vores høstsæson, hvor vi skal bjerge al vores halm i løbet af kort tid. Og der har vi stor glæde af, at vi har fået købt nogle gode halmgreve af Pelle. Vi har tidligere bare lavet vores halmgreve selv, fordi vi synes, at det vi havde kunne købe, det var, der hang pris og kvalitet på ingen måde sammen. Vi synes, vi gav en masse penge for noget, at vi i sidste ende bare endte med at ødelægge. Og så var vi på Agromec i Herning for et par år siden, og så der stod nogle halmgreve, der lignede, at de var lavet til... Ja, det lignede faktisk, de var lavet lige til os. Så dem var vi over at kigge nærmere på, og det endte ude i en handel på 3 stykker. En med hydraulisk opklap og 2 med fast bundbjælk. Og de har kunnet holde, men vi kan bare se på det, vi har fået købt, at finishen, der er tænkt over detaljen, og det er både udseendsmæssigt og kvalitetsmæssigt, at der ikke er noget at komme efter.